Åbn lige. Åbn lige hvad? Åbn døren. Til hvad? Til bilen. Jeg kan ikke åbne døren til bilen. Jo, kom nu bare, så åbn for mig. Så fuck Thomas, kom nu. Jeg kan ikke åbne døren. Slimand! Ja. Det er jo ikke sjovt på nogen fucking måde. Jo. Men jeg låser bilen på en eller anden idiot, mand. Jeg låser den bare for alle mulige. Fuck. Hvad taber? Prøv nu at fucking overtale os til. Til hvad? Til at have bilen for dig selv. Men det er jo ikke min bil. Jo, det er sgu da, hvis du fucking sætter dig ind i det. Men det er jo ikke min bil. Hvor fanden skal jeg få bilnøglerne fra? Ved at sætte dig ind i lortet. Jeg kan jo ikke bare sætte mig ind i lortet uden at have bilnøglerne. Hvad mangler du? Bilnøglerne. Det får du ved at sætte dig ind i